Er I så klar på noget fucking vildt? Vi laver det vildeste i dag. Mig, Oliver, der filmer lige nu, og så de to der. Vi skal simpelthen køre drive-in på den her. Så det bliver fedt. Sebastian han er også lige kommet. Han skal være kameramand også. Så vi har 2 kameraer på for forskellige vinkler. Vi er lige nu på vej ud på McD. Det ligger lige derovre cirka. Så det skal sgu nok blive godt. Ja? Kan jeg ikke lige få jer til at gøre frem til det første vindue, fordi vi kan ikke lige... Jo. Her. Yes, jamen jeg skal have 2 poser tops. Og så film derovre. Ja. Kig derovre. Højre, højre. Mere højre. Der hvor du smed din burger sidst. 2 tidstrolle. Det er koldt, men hvad sker? Nej, tak. Sådan for helvede, vi har fandme lige været på Mac'en. Det gik fandme som det skulle, hvad synes I om det? Ja, det er helt fint. Det var fucking griner, så nu vil vi sætte os ned og frøde, mens vi kigger over på Mac'en. Fucking husk. Like and subscribe, så kommer der mere sådan noget her. Vi ses. Peace out.